Vi er for, fordi det er praktisk at kunne snakke sammen, selvom man bor forskellige steder i verden. Og jeg er imod, fordi det er bedre at snakke sammen direkte face to face, når det kan lade sig gøre. Jeg er imod, fordi hvor er spændingen da jeg var ung, der var det jo spændende at møde nye mennesker ude i det offentlige rum. Jamen, jeg synes, det er okay, at I gør det. Bare at I ikke skriver noget grimt. Og man skal tale pænt. Ja, jeg synes, jeg er for det. Jeg synes, det er fint, at man kan kommunikere, når man bor et andet sted. Men bor man ved siden af hinanden og en nabo, så synes jeg nok, det er bedre, når man går ind og snakker med hinanden. Jeg er hverken for eller imod. Jeg synes, det er en oplagt måde at kommunikere på, når man er ung, og jeg tror på, at det er fremtidens måde at være i verden på, men jeg synes på ingen måde, at det skal erstatte den fysiske kontakt, så jeg synes, at man kan gøre begge dele. Ja, det var jo telefon med breve. Det var fastnettelefon og breve. Og telegram. Man kunne sende telegram. Man kunne sende festtelegram, og så kunne man sende, hvis det var noget trist, ikke død eller noget andet, men så havde man sådan et almindeligt telegram. Ja, og telegram, det var noget, der blev håndbragt ud af et postbud. Ja. Man kom med og afleverede. Skrev man jo til fødselsdage. Det var breve jo. Og så var der noget, der hed luftpost. Og så var almindelige breve. Luftpost, det var sådan noget særligt papir, som var meget tyndt. Og det måtte ikke veje over 5 gram. Og så var der så selvfølgelig alle de kærestebrev, jeg skrev. Det var, jeg tror det var i 50'erne, vi fik. Min far havde telefon, han var købmand der i min barndom. Ikke? Der havde han en telefon, det var sådan, at når man skulle ringe op, og så tog man røret, og så kom der en central, der sagde central, og så sagde han, ville gerne have nummer 414, og så sagde han et øjeblik, og så kom 414, og når vi så var færdige med at snakke, skulle vi lægge røret på, og skulle vi ringe af. Og så sagde de måske Fasan, hvis det var Frederiksberg. Det var i 70'erne, jo. Det var en, man havde et bil. Den havde et batteri, der var så stort. Og den havde et rør, ligesom et normalt telefonrør. Og den kunne man så tage med i bilen. Ja. Så vi kunne altid ringe, og vi kunne altid blive ringet til. Men det var en stor en at slæve rundt med, det var det. Ja, altså i telefonen, det var jo et vigtigt instrument, for der kunne man komme direkte i forbindelse med folk. Ikke? Og så havde vi jo det, man kaldte telex. Ja. Det vil sige en skrivemaskine, der var ligesom koblet elektrisk til en skrivemaskine i et andet land eller i et andet firma. Ikke? Og så kunne de sende os telex, og det kom så i samme dag. Ikke? Og der kunne man svare igen, men man skulle skrive ligesom på en skrivemaskine. Ja. Og så skulle man ringe et nummer op, ligesom på en telefon. Og så når man så hørte, at der var klar forbindelse, så trykkede man, så sagde man send, og så sendte den det, man havde skrevet. Det er noget, der svarer næsten til det, man kalder e-mail i dag, ikke? Det var en roligere tid. Ja, det var roligt. Altså, der var ikke noget med, så havde man en hel masse på sin mobil, når man kom hjem. Der var sendt en hel masse ind på mobilen, og der var sendt en hel masse mail på. De bliver jo, ikke? De har aldrig fået. Jamen, så var det jo altså en mønttelefon, eller også var det inde hos en forretning. Man skulle til en fastnettelefon. Motorvejene, der var jo altså alarmtelefoner med passende mellemrum. Men det vil man også se i dag. Der er ikke så mange, som der har. Ikke mere, fordi folk har deres mobil. Fordi folk har mobilen. En hel masse.
Ja, med bank og sådan noget kan vi ordne, og vi kan også gå på computeren. Men altså Men det der med Facebook... internet, det kan vi gå på, ikke sandt? Og vi har også vi er ikke forbindelse til vores bank, ikke? Men Facebook og Twitter og det der, det er også fordi, det ikke interesserer os. Men vi bliver nok nødt til at sætte os noget mere ind i det. Lidt gør vi. Ja, jo, altså vi med har bank og med internet, der bruger vi også. Ja. Og så er der også det her med, at det går så hurtigt, ikke? Det vi sådan lige har lært i dag, det er ligesom om, at inden for et halvt år, så er det noget nyt, så skal vi til nyt igen. Og inden for et år, så kommer der en ny computer, og så kommer der en ny mobil, og så kommer der nyt. Mobil, computer generelt, så internet, Facebook, som jeg også selv bruger jo, netaviser, altså med digitalt næsten efterhånden. Ja, det vil jeg godt kunne. Jo, det vil vi godt kunne, men jeg vil sige lige præcis ved mobiltelefoner, der har jeg det med at føle mig lidt nøgen, hvis jeg ikke har nogen telefon, hvis jeg ikke kan ringe til nogen, og der ikke er nogen, der kan ringe til mig. Sådan er der mange, der er begyndt at få det, fordi ja, det er jo essentielt at have en telefon, ikke? Det skal man jo næsten have for at kunne komme i kontakt med folk. For meget, kan man sige det? Alt for meget. Jeg bruger det lidt for meget, altså når man så er i skolen, så har vi en tendens til i min klasse, at når vi så lige har lavet noget, så kan man lige gå ind og tjekke diverse ting, som jeg kan forestille mig, jeg også selv gjorde. Det har vel noget at gøre med, at alt stort set er blevet digitalt. Fordi det er meget let tilgængeligt. Der er en computer overalt i næsten hvert hjem. Og så er der jo også... Ja, folk har iPhones og det ene og det andet. Så stort set alting foregår efterhånden digitalt på computeren. Også med sange, for eksempel før i tiden, der skulle du købe en CD, eller for din fars tid, der skulle du købe en gammel vinylplade. Nu der kan du bare hente den inde på iTunes for 1,5 krone. Så for eksempel musikere, de tjener jo ikke noget på CD-salg, de tjener kun på koncerter, fordi alt stort set er på internettet. Bare for at nævne et eksempel, ikke?